Det her klip er sponsoreret af Danske Spil. Det er en flot bold af Lasse Petri og Mikkel Lymes får den taget fint ned. Godt tilbage til Emiliano Marcondes og Christian Lindberg. Det her det er vanvittigt, de ikke får scoret. Fremragende målmandsspil derinde af Jeppe Højbjerg. Og den der Christian Lindberg, den er nærmest større end straffespark. Og et godt spark og et fremragende mål. Og det er manden, jeg lige har stået og givet en røffel for ikke at sparke bolden ind. Så hammer han altså det her frispark ind. Lavet mål for FC Nordsjælland i Superligaen. Og så har Thomas Kahlenberg stået for et enkelt selvmål i går. Så vigtigt for Christian Lindberg lige at få vist Kasper Hjulmand her til eftermiddag, at han også er mand for mål. Så kunne man sige, at han måske skulle have scoret på den første, men det er jo sådan set ligegyldigt. 1-0 FC Nordsjælland. Og den her skal vi lige følge, fordi så står den mens sanden 1-1. Og Mik van Buren er manden på et sådan lumsk indlæg. Det er så et relativt kikset afspil her for Runarsson, og Mik van Buren kan vende. Og det er et fremragende mål af hollandske Mik van Buren, det der. Det er høj, høj klasse, den vending og den yderside afslutning, han får lavet her. Og igen en frotbold her til Mikkel Lumes. Det er en stor chance. Og Markus Ingvarsen, han brænder den der. Christian Lindberg brænder også. Igen FC Nordsjælland, der må de grimme sig langt ud på Hillerød Motorvej. Det der følte den her fra Emiliano Marcondes. Og Daniel Thorup med spark. Fremragende spark. Han har været inde i et sekund, og så smadrer han bolden op i trekanten. Det der, det kunne han ikke have så meget bedre, Daniel Thorup. Og en god aflevering. Og så står den 3-2. Markus Ingvarsson. Fremragende kasse og et godt indlæg derude fra Nikolaj Johannesen. Ja. Igen. Søren Andreasen får kæmpet sig godt til den der. Og så bliver der dømt frispark imod Rune Alex Runarsson. Går snart ind i overtiden, og det der, det bliver farligt. Friløber til Mikkel Jensen. En mod en mod Jeppe Højbjerg. Hvad gør Mikkel Jensen? Han brænder. Det er flot modmandsspil af Jeppe Højbjerg, og den her, den skal han bare score på, Mikkel Jensen. Det ved han udmærket. Nu fik jeg sammenlignet ham med Messi tidligere. Det var måske lige overkanten. Men så kan Nordsjælland række armene i vejret, eller i hvert fald klappe af sig selv. 3-2 over Esbjerg her på Farum Park. Nordsjælland!